Hej med jer og velkommen herinde i mit køkken, hvor jeg i dag vil vise jer, hvordan jeg laver det, jeg kalder hverdagsmuffins. Det er sådan en muffin, som er helt uden sukker eller sødemidler af nogen slags. Det, der gør dem søde, det er modne bananer. Så er den også uden hvedemel og uden alt muligt sådan kageagtigt. Men derfor er den alligevel sådan en rigtig lækker eftermiddagskage, når der er sådan, at man har lyst til noget sødt, men alligevel ikke vil til at lave kage og sådan noget. Det er sådan nogle muffins, som jeg laver derhjemme i hverdagen. Ikke hver dag, men en gang imellem hverdagen, når der er sådan, at vi lige har behov for et eller andet sødt og lidt hyggeligt, til når børnene kommer hjem fra skole. Først så vil jeg lige starte med at vise jer, hvad der er, jeg putter i dem. Jeg bruger 2 modne bananer, og de skal være modne med de her brune prikker på, som gør, at det er ligesom det, der viser, at det her det er sådan en sød banan, fyldt med sødme og super lækker til hverdagsmuffins, bananpandekager, smoothies, alle mulige dejlige ting. Derudover så bruger jeg lidt hakket mørk chokolade, det kan man sagtens undlade, men jeg putter det i, fordi jeg synes, det er ret lækkert. Så bruger jeg en teskefuld kanel, en knivspidsskefuld vaniljepulver, en teskefuld bagepulver, 2 æg, og så bruger jeg også 2 spiseskefulde peanut butter, som er sådan crunchy peanut butter. Det kan man sagtens undlade. Man kan også sagtens bruge smør eller et eller andet i stedet for. Eller man kan bare lade være med at putte det. Det bestemmer man fuldstændig selv. Det bliver lækkert uanset. Derudover bruger jeg 1 spiseskefuld boghvedemel i dag. Og boghvedemelen kan man sagtens erstatte med f.eks. mandelmel eller med havregryn. Og så bruge noget havregryn, som man lige har knust godt enten i en minihakker eller i en morter. Hvis der er sådan, man gerne vil have sådan endnu mere sådan lidt fyldig og lidt mere mættende muffin, så kan man bruge et ekstra æg og så bruge en hel deciliter havregryn, så får man sådan nogle, der er sådan lidt mere gods i, og som er mega nemme og mætter godt sådan om eftermiddagen også. Det jeg gør, det er, at jeg starter simpelthen med, og så skræller jeg bananer, og så moser jeg dem i en skål, og så kommer alt det her dejlige ned i. De er ret hurtige at lave, det tager ikke ret lang tid til sådan en opskrift, der lige er 20 minutter, og som børnene faktisk også sagtens selv kan være med til, eller kan stå for at lave. Så når det er sådan, at bananerne her, de er most godt sammen, så tager jeg lige og blander en teskefuld bagepulver sammen med boghvedemel, og så en knivspidsskefuld vaniljepulver, og en teskefuld kanel med lidt top på. Og det rører jeg lige hurtigt sammen, bare lige for at være sikker på, at bagepulveret er godt fordelt rundt i det hele, og så man ikke har sådan nogle klumper af det, der kommer til at være i de her muffins. Så tager jeg og putter peanut butter ned i. Putter den her blanding af boghvedemel ned i, eller havregryn, hvad man foretrækker. Så slår jeg æg ned og putter dem i. Og så rører jeg bare det helt godt sammen. Man kan piske det sammen, eller man kan røre det sammen med en gaffel. Det går fint uanset. Så har jeg lige mixet den her dej rigtig godt sammen. Og så tager jeg egentlig bare, og så fylder den ned i de her muffinsforme. Chokoladen har jeg taget væk til at stå her ved siden af. Fordi den venter jeg lige med, for jeg har ikke sådan vildt meget chokolade i, så derfor vil jeg gerne være sikker på, at der er lidt i alle kagerne, hvis man kan kalde det muffins. Så har jeg fyldt de her muffinsformer op, og bare lige sådan til et lille centimeter fra kanten her. Og så tager jeg chokoladen, og bare lige kommer et par stykker, sådan af de her halve stykker chokolade ned i hver. Og som jeg starter med at sige, at man kan sagtens undvære chokolade i de her muffins. Det er helt hvad man har lyst til. De smager godt uanset hvad. Jeg laver kun en lille portion af de her hverdagsmuffins, fordi de er altså bedst, når de lige er sådan helt friskbagte inden for et par timer efter at de er bagt. Så, eller man kan også godt lave dem og så have dem med på madpakken eller sådan noget, men de skal gerne spises sådan ret med det samme. Så nu bager jeg dem i ovnen ved 175 grader i cirka et kvarters tid. Nu har jeg taget de her hverdagsmuffins ud af ovnen, og I kan se her, de er hævet flot op, og er jo sådan helt kageagtigt. Det er den
Den samme opskrift som den, jeg har brugt her, kan man jo reelt set også sagtens bruge til at lave sådan noget som bananpandekager af. Jeg har en opskrift inde på min blog på bananpandekager. Den er lidt anderledes end den her. Men begge opskrifter kan egentlig bruges lidt med samme formål, kan man sige. Der er bare bagepulver i dem her, så det gør, at de hæver sådan lidt mere op. De er super lækre og enkle og hurtige at lave, og de er jo overhovedet ikke spor usunde eller sådan til den kageagtige søde side, men jeg vil lige vise jer, hvordan de ser ud indeni her. Så jeg tror lige, jeg tager den her. Så tager jeg bare lige, og de er brandvarme lige nu, fordi de er lige kommet ud af ovnen, men jeg synes lige, I skal se dem. Så jeg lige prøve at se hernede i, hvordan de ser ud. Så nu er der chokolade i her, ikke? Men de er alligevel hævet flot op og er helt vildt gode. De hænger lidt fast i den her muffinsform, som er udenom, men det gør altså ikke noget. Det lever man fint med, fordi det smager helt vildt dejligt. Og jeg håber, at I har nyt at set med på den her opskrift, og jeg håber, at I har lyst til at se endnu flere opskrifter. Og hvis det er sådan, at I har nogle opskrifter, som I godt kunne tænke jer, at jeg skulle lave nogle videoer på, både nogle af dem, der allerede er inde på min blog, og også på nogle helt nye opskrifter, som I tænker, at det kunne I virkelig godt tænke jer at se mit bud på, så skriv det endelig enten hernede fra i kommentarfeltet her på YouTube, eller inde på min blog, så vil jeg rigtig gerne lave endnu flere, rigtig mange videoer til jer, for det synes jeg er helt vildt sjovt. Klik endelig gerne subscribe og giv mig sådan en thumbs up, hvis I kunne lide den her video og har lyst til at se flere, og så vil jeg bare sige tusind tak for i dag, og rigtig god fornøjelse med at bage de her hverdagsmuffins, som jo er totalt januarvenlige, hvis det er sådan, at man stadigvæk har en lille smule sød tand efter juletiden, og bare har lyst til noget godt og lækkert og nemt og hurtigt og sundt i hverdagen. Hej hej!